Hej igen. Mit navn er Hjalte, og i den her video der vil jeg fortælle dig, hvorfor jeg synes, det er super nice, at landsstederne åbner deres tilmelding op allerede den 4. oktober for alle os ambassadører. For det første, så vil jeg bare gerne sige, at jeg har lige tilmeldt mig og købt min billet, og det var super nemt. Men der er lige et par ting, du skal være opmærksom på. Når du vælger, om du skal gå med i paraden, og selvfølgelig skal du det, så skal du også huske at vælge, hvilken landsdel du gerne vil gå sammen med. Og her er det altså vigtigt at bemærke, at det er DGI's landsdel, og ikke de danske regioner. Og for det andet, når du bestiller mad, så kan du bestille enten morgenmad, lunch to go eller aftensmad. Og her er det vigtigt at bemærke, at én billet tæller for ét måltid for én person, så husk at bestille nok mad. Okay, nok om det praktiske. Jeg lovede også at fortælle, hvorfor jeg synes, det er helt vildt fedt, at DGI åbner op for os ambassadører før alle andre. For det første, så bliver du en endnu bedre ambassadør, du bliver endnu bedre rustet til at hjælpe dine holdkammerater, dine venner og alle dem, du gerne vil have med til landsstævnet. Du har allerede prøvet at tilmelde dig, så du har også prøvet at bestille mad og måske finde sted at sove og finde ud af, hvilken landsdel du skal gå sammen med i paraden og måske tilmelde dig en idrætsgren eller to. For det andet, så hjælper du også DGI. Du får lov til at få tidlig adgang, men det betyder også, at du kan hjælpe DGI med at finde eventuelle fejl og mangler i tilmeldingsprocessen og gøre det endnu skarpere. Okay, og videre med videoen. Og for det tredje, så er du altså med i lodtrækningen om at få refunderet hele din landsstævnebillet. Og så behøver jeg vist ikke sige mere. Det var alt for mig i den her omgang. I må have det godt til at se sin næste video. Hej hej. Hej.